Susi sejner lidt mere vind, end jeg umiddelbart havde regnet med. Men nu må vi se, når vi nu runder hjørnet op, hvordan det ser ud. Jeg skulle helst til Skovø, tage en overnatning, men vi kan se. Så er der sket endnu en ulykke op på broen. Se noget for kul ud, den lastbil, der holder det op. Men hvad angår bølgerne? Midt ude i det hele, der er lidt dønninger. Fantastisk, og ikke så langt til Sporø endnu. Så er vi kommet til Sporø. Og dejlig, dejlig vejr. Stængerne er sat. To stykker. Så har man selvfølgelig fortjent et glas rosévin. Skål. Der er ikke så mange fisk, en enkelt stor hornfisk, men nu er det tid til lidt aftensmad. Så tror jeg, jeg har fundet et sted, hvor jeg skal sove i nat. Forholdsvis tæt på land, og der er godt læge lige her. Så. Det er vist sådan, det bliver. Kører med to dipsiger i en 4 meters dybde. Det er spændende, om det kan overliste en enkelt havørred. Så bliver det spændende at se, om det er en havørred, vi har på her. Ja, for noget, der ikke går lige i overfladen. Så det kunne godt være en rigtig god fisk her faktisk. Det er det også. Jeg er helt sikker på, den havre det her. Hvor en fin havre er dernede, ja. Gør den så ikke. Så kommer en fucking torsk. Over and out. Så er det morgen her på Storebælt. Klokken er 4:30 om morgenen. Udmærket nat. Det kan man kan se månen. Solen er på vej herovre. Vist. Ikke meget hale endnu. Lidt rundfisk. Men det er ikke lige det. Jeg ved det. Der var faktisk en havørred med, som følger mig med. Kun en undermåler.
Men så må vi prøve noget andet, jo. Så er endnu en hornfisk, for fanden da. Fanden havde det lort. Kom så ikke. Ja, juhu. Ikke nogen fisk. Kaffen er ved at være klar. Ser ud til at blive endnu en dejlig dag. Det var den fisketur. Det blev til torsk og hundfisk, som stadigvæk svømmer rundt derude, fordi det var ikke lige det, jeg fiskede efter. Så jeg tænker, jeg går også lidt nostalgi, men bare ikke 20 år nostalgi. Bedre hen næste gang for. Og så sige, det er bare en, som alle elskede.